disse regionale mesterskaber i SOSU. Mit navn er Søren Clausen, jeg er direktør for SOSU Sjælland, og det er en sand glæde og ære at kunne stå her og byde jer alle sammen velkommen. Og jeg kan sige til jer, som ikke har været til sådan en konkurrence her før, at I har virkelig noget at glæde jer til. Det her, det er helt fantastisk. Jeg kan se, at der er jo rigtig mange både gæster og dommere og trænere, men i særdeleshed skal jeg huske at byde velkommen til dem, som det hele drejer sig om. Og det er faktisk de 10. Ja, i dag er de jo konkurrenter fordelt på 5 hold. Hvor er I henne? Ja, det er. Er I spændte? Ja. Skal de ikke have en hånd for deres mod? Men igen, velkommen til. I har virkelig glædet jer til det her. Den første del af arrangementet her, det er, at vores... hvad er du egentlig, Claus? Er du sådan en slags værkfører her, ikke? Eller for skills. Han vil føre jer igennem programmet, igennem alt det, som I skal opleve. Sådan, så I har et klart billede af, hvordan dagen kommer til at forløbe. Men god fornøjelse til jer alle sammen. Ja, jeg vil også gerne sige godmorgen og velkommen til jer alle sammen. Det er en stor dag i SOSU Sjælland, Region Sjælland, regi. Det er 4. gang, vi afholder SOSU-mesterskaber, og det er oplægget til den 4. DM, som afholdes i januar i Aalborg. Det er første gang, at det er så stort, hvor vi har 5 deltagere og 5 hold, og det vil sige, at det er en lang dag, vi har foran os. Det, der er rigtig spændende i det her, det er, at det er mange skoler med unge mennesker, der konkurrerer mod hinanden, og det er en faglig bevågenhed, som vi ikke har set tidligere i SOSU-regi. Så det er rigtig godt. Og sidst har vi set her i denne her uge, der har der været på side 3 i Politikken en heltidsannonce med Maria Katballe, som var danmarksmester her i 2013. Så det er altså noget, der har en bevågenhed, og det er vi rigtig glade for. Hvis I ikke kender så meget til selve vilkårene, så er det sådan, at lige om lidt, så bliver jeg præsenteret for alle 5 hold og deres trænere og dem, der er på her. Og når vi så er fremme ved her klokken 9, så er det kun hold 1, der bliver tilbage, og de går så på scenen efter en kort indledning. Resten af holdet, eller de 4 øvrige hold, de vil blive gemt væk, om jeg så må sige, sammen med en eksamensvagt, hvis man kan kalde det, som sidder og snakker med dem, og de får parkeret deres mobil og iPads og iPhone og alt, hvad der kan snakke med omverdenen, så de ikke kan sidde og lave opsøgende arbejde efter at have været heroppe og kigge på scenen. Så det er prøvevilkårene. Men ellers så er tanken, at det skal være meget publikumsvenligt, og det skal vise det gode i det, vi kalder for assistentuddannelsens kerneområde, og det er både inden for pleje, omsorg og aktivitet. Hvis jeg vil sige noget kort om det, så er det bygget op sådan så, at når holdet går på, så bliver de præsenteret for denne dags arbejde. De har altså ikke ved deres indledning, da de har fået casen, der ved de ikke, hvad de skal lave i dag. Og så har de, når de går i gang, så har de 10 minutter til at sidde og forberede sig her. Og det er for åben mikrofon, hvor I kan høre, hvad det er for nogle overvejelser, de har. Samtidig er der dommer på, som går og skriver op, hvad er deres overvejelser, hvad gør de i forhold til. Og så snart de siger noget, og så snart der er åbnet for tiden, så giver det point. Som overdommer har vi en person, som holder øje med tiden og holder øje med de endelige faktuelle point, der kommer ud af det her. Og hun kommer med et skilt og fortæller deltagerne og jer, hvor langt vi er nået i konkurrencen. Og det vil sige, at I kan følge med i, at de 10 minutters forberedelse er ved at være gået. Når de 10 minutter er gået, så må deltagerne gå i gang med at yde pleje og omsorg til de 2 beboere, det handler om. Og så går de videre i teksten, som varer cirka, altså efter stopuret, hvor nogen trykker, så varer det 30 minutter. Når de 30 minutter er gået, får de besked, tak i forhold til det, og der er I så venlige som publikum, at I tager hænderne op af lommen og giver dem et lille bifald. Tak for det. Herefter så er der en opsamling sammen med dommerne, hvor at de har på et skema nogle faktuelle spørgsmål, som omhandler teori eller refleksion eller hvad det måtte være, og det stiller de samme spørgsmål til alle 5 hold. Og det tager så op til 5 minutter. Og når den tid er gennemløbet,
så trykker overdommeren på stop og siger tak. Og så er det igen, jeg håber lige, at I trækker en gang i hænderne og giver dem en ordentlig hånd i forhold til. For det er en stor oplevelse at være på scenen her, og vi tror, der kommer flere endnu, op til 100 mennesker i forhold til. Så det er rigtig, rigtig sejt at være på, men det er også rigtig sejt, når man så er færdig i forhold til. Så snart at det er overstået, så går de her piger ud af scenen, og dommerne går i tænkeboks og finder ud af votering i forhold til placeringen. Og så kommer det næste hold på sharp klokken 10 i forhold til, og så kører vi 5 hold igen det. Kort og fortælle jer omkring det her, så har eleverne, de har fået udleveret den 12. i 9. på det, vi kalder en kick-off-dag i Brøndby, hvor hele landet har været samlet. Der har elever og trænere fået udleveret det, der hedder casen. Og casen er ens i hele landet. Det vil sige, at 5 steder i dag, i de 5 regioner, der afholder man regionale mesterskaber, hvor man spiller ud fra den samme case, men selvfølgelig med forskellige setup og selvfølgelig med forskellige skuespillere. I casen